er der, jeg er jækket. Jeg synes bare, at det er så strengt, at vi har planlagt så meget med CD og bånd og t-shirt og kasketter. Og så står vi herinde, ikke? Og så er der bare... Jamen, prøv at tænke sig alt det, vi har stillet. Og vi har øvet os. Det har jeg også. Ja. Hvem skal vi spille for? Der er ikke et øje. Tror du ikke, vi kan finde nogle børn et eller andet sted? Nej, jeg tror det ikke, simpelthen. Tror du, det er fordi, de ikke kan lide musikken, måske? Kan lide musikken? Det tror jeg godt, de plejer godt at kan lide musik. Ja. Så får de en anden fornemmelse af, at når det er på bånd, så er de bange for, at vi ikke gider til at spille mere. Så tror de, vi aldrig mere spiller. Der er der en. Hey. Prøv lige at se der. Hey. Er lige der. Hey. Prøv at komme du. Kom nu. Du skal ikke være så generet. Kom nu her. Inden vi er der en, så kan ved du hvad? Skal vi spille for ham. Ved du hvad, jeg har lige noget at vise dig. Jeg skal lige vise dig. Prøv lige at komme her. Nu skal du se, hvad vi har fået her. Ja, prøv at kom nu her. Nu skal du bare se her. Kom nu her. Altså. Prøv at se, hvad jeg har herinde. Ind i trommen? Ja, det er en PS7-spring, men jeg tror, det er lulul. En spejepølster. Rigtig salami. Det er ikke bare rigtig salami. Nemlig salami. Oh, salami-drengene! Yeah! Salami-drengene er på show, og det er der egentlig ikke noget at sige til. Men helt ærligt, det gider han da ikke at høre noget om. Ej, ved du hvad? Ikke nok med det. Du skal lige se, hvad vi også har lavet. Ja, nu når du er kommet, ikke? Ja. Kom, prøv at komme her. Kom. Det her er en bas. Det er min bas. Det er sømandens. Den skal han spille på. Se. Det er sømandens bas. Se. Ja. Er han ikke flot? Så skal I altså bare se. Nu kom her. Kom med her, du lille ven. Kom her, lille ven. Nu skal du bare se her. Se. Her er 7-springs trommesæt. Vil du høre? Vil du høre? Skal du bare høre. Jeg laver 3 slag, så lyt godt efter. Er du klar? 1, 2, 3. Nu. Yeah! Vil du have slikkepinden? Og... Værsgo. Okay, værsgo. Men du kan også gøre det, ikke? Har I set? Hvad? Har I set der? Jamen... Nej, hvad er det? Det er fuld! Nej. Hvad er det for noget? Hånden er sat sig fast der! Hvad er der? Jamen, hvis vi skal ud og køre, så skal vi da have nogle bånd og nogle plader med. Skal vi ikke spille her? Tag lige den her. Er det ikke her, vi skal spille? Lad os nu bare... Undskyld, men hvis det lige... Vi er travlt. Lad os komme her. Okay. Vi er travlt. Okay, ind i bilen. Kom nu. Tag med, jamen, det er slet ikke her, vi skal spille. Du må godt tage med, hvis du er med ud at køre. Se, så kan Muddi lige se her. Det er sådan, det ser ud. Vi har både lavet en CD, og vi har lavet et bånd. Og så er det her, det er sådan noget med, man kan blive medlem af vores fanklub. Men det kan du høre meget mere om, hvis du tager med os. Giv dig ned. Okay. Han tror, det er en kahyt. Altså, jeg ved ikke om... Kan du være herinde? Sådan. Sådan. Kan du komme ind der, ikke? Ja. Kom ind med dig, lille ven. Sådan der, ikke? Så kan vi hen, hvor alle de andre børn, de står og venter. Ja. Hvis jeg nu sådan skubber lidt til bilen her, sådan det ser ud af noget her, ikke? Fordi at jeg kan ikke rigtig være, men jeg kan selvfølgelig stå fast her. Jeg har ret meget gas i Muddi. P7 spring. Hvor er han henne? Jeg er her. Ja, det er fint. Nej, hold. Stop! Hold. Er vi her nu? Så tror jeg, det er det.